Nu skal vi snakke lidt om mode. Nå, men det første kan vi lige se mig for eksempel. Jeg har den her trøje, hvor der står et eller andet mærkeligt på, som I kan se. Og det her specielle tørklæde fra Indien. Meget værdifuldt. Nå. Men vi skal også have en lille ven herind. Clara, kom ind og vis dit tøj. Du kan se, Clara er iført en arrogante lugus. Man kalder det med for til der undskyld. Så dansk betyder det et tørklæde fra Indien. Og en bluse, hold lige den der oppe, så man kan se den, hvor der står et DG. Ja, det er flot. Men faktisk, det der DG, altså, det er faktisk ikke dem, der har lavet den, det er faktisk mig. Men de her var stjålet fra mig. De stjæler bare alle mine idéer. Hvad er det, det står på, DG? Det står for dig. Dejgreb. Eller dejgreb. Ja, for dejgreb. Altså, det er faktisk bare man købte den der bluse. Altså sådan dejgreb. Ja. Ja, men jamen det er faktisk det er før man har købt den der. Og så kan man ikke sige. Så kan man sige til andre dejgreb eller grim. Nå, det bliver ret hyggeligt her. Nå. Så kan man også se hendes neddel, altså den er ret grim, men det er ikke mig, der har lavet den, men det var en, hun synes selv, hun skulle have på. Jamen, jeg kan godt lide den. Nå, kan du det? Ja. Nå. Så vil jeg sige bukserne. Altså, jeg synes selv, de smageløse, men altså, jeg kan godt lide dem. Men det er lige. Ja. Og det står faktisk for mig, men altså... Lige der. Ja, for eksempel, altså, der er faktisk en af mine andre mærker, men det var den første, jeg lavede, så den blev så god. Men hun er helt vild. Se, nu falder hun også. Hold lige bus. Min sak. Ja, og din sak, den grå. Det var nok en af de anden. Det er den første, jeg lavede. Så du kan godt tage den ned igen. Nå, tak fordi du ville hjælpe os. Nå, vi skal også have hendes hår jo. Håret er en af de vigtigste pigerne har. Her kan man se en kedelig frisyre blandet med had. Det er faktisk etager. Ja, men etager og sådan noget. Altså, whatever. Nå. Farvel, far. Hej. Nå, nok om hende. Nå, men nu skal vi se nogle af de andre ting, der er. For eksempel, I tænker nok om det her. Hvorfor skal jeg have en morgenkåbe frem? Men ved du hvad? Det her er en speciel morgenkåbe. Uden den, så er du ingenting. Se selv. Du bliver fantastisk med den der på. Nå. Så har vi også det her tørklæde. Det har jeg selv også lavet, ligesom det her. Det her lavede jeg i Indien. Det her lavede jeg i Kina. Der kan man se, at der er kul. Vi har været nede i kulminerne. Der fik så jo. Der er jo masser af køller. Køller er jo stort, så jeg må jo lige sådan... Ja, nok om det. Så var der... Nej, den her taske med, synes jeg sikkert også, at det er jo meget barlig taske. Vil du høre? Den er mega smart. Men jeg kan både, for eksempel min telefon, den er flot. Se. Nå, den er i gang med at loade et eller andet. En sang, tror jeg. Ja. Okay. Ja. Hvor man kan se, at baggrunden er helt perfekt. Man kan faktisk få andre baggrunde, men den her, den virker godt. Nå, nok om min baggrund. Nå, se, hvad... Hej. Ja. Se, hvad man kan putte. Man kan putte mobilen ned i tasken. Og så har man et lille rum til alle mulige andre ting. Man kan øreringe, man kan faktisk en lille iPad eller sådan noget. Nå.
Ja. Nu må jeg lige tage den op. Og så var der den var til. Den er skoletest. Den er helt top smart. Den er mest for de unge. Ja. Nå. Man kan for eksempel, man kan se den opad. Faktisk har jeg lavet sådan en præsentation med, hvordan man har skoletest i. Nå. Se, her er den bag. Og så tager vi den lige på. Så man tager tjekke til, når man skal skole. Altså selv vil jeg faktisk ikke prale. Men den hedder faktisk en ispack. Og det er faktisk mig, der har lavet mærket også. Ja. I tænker sikkert, nej det er ej. Men jo, det er det faktisk. Hvorfor skal du ikke til den ismager? Nå. Der er masser af plads dernede. Hallo. Nå. Blev lidt fjollet der. Der er bagenden. Nå. Og så er det en helt, det jeg synes er mest sejt. Et langt sugerør. 1 meter. 1 meter. Jeg tænker sikkert, nej det er ikke sådan noget sugerør, men det er det faktisk. Nå. Og man kan faktisk lade sjove ting andet. Se, nu vil jeg skrive en lille hilsen. Hvis jeg kan finde ud af det. Der står hej. Og så skal vi lige skrive. Der står ikke. Der står ikke. Der står der. Og vi skriver. Ja, jeg har valgt ordet hej, fordi det er et meget godt ord. Så er alle stemmerne i gang. Jeg tror, det er det her. Der står E, hvis man kan se det. Nå, og så det svære J'et. Det er B. Det er et J. Ja, det er et J. Ja. Kan du ikke se, det er et J? Nå. Hej. Så skal vi skrive R. Vi prøver lige en anden måde at skrive E. Det er et lille E. Jeg kan ikke se det skarpt, men det er meget sjovt, ikke? Og så R. Jeg burde faktisk være god til det. Jeg burde lave et film om det her. Jeg burde være god til det her. Og her er der R. Hej R. Jeg skal skrive sej, fordi jeg er meget sej. Jeg er rigtig sej. Det er sej. Det er ikke helt rigtigt der, sådan. S. Så dig. Hej. E. Og så skal mig med J'et igen. Vi er meget glade for det her med J herovre. J. Jeg bliver lidt jyde. Ja, ikke. Ej, ikke jyde. Ja, der er et J. Nå. Skal vi skrive noget andet? Nå, hvad skal vi mere skrive? Vi kan skrive... Nå jo. Hej.